Denne fyren har et fantastisk talent. Som du kan se, lærer han utrolig kunst. Men det er ikke hovedpunktet. Når kunsten er lavet, er den fortsat ikke færdig. Hvert værk har en sidste touch, der rammen bliver en del af kunstværket. Og fra vores ståsted smelter det perfekt sammen. Det kan virke utroligt, hvor opfindsomme hans kreationer er. Han lægger til sprækker, tag eller til og med flammer til rammen for at fuldføre kunsten. Og bryder den fjerde væggen for et spektakulært kunstværk. Som du kan se, skåner han ingen anstrengelser for at lade den mest revolutionerende kunsten. Ved at bruge alt tilgængeligt for ham, han til og med lager hul i sit arbejde, så det til slut passer sammen som et puslespil. Men det endelige kunstværket vil forbløffe dig. I hans næste mesterværk får han det til at se ud som om barnet i tegningen ved et uheld traf glasset med en foulball og knuste det. Han brugte hammer og mejsel, som ser ud til at være en af hans favoritmetoder. I en anden ramme bruger han en universalkniv for at skære papiret og giver illusionen af, at manden flygter fra rammen. Giv os besked om hvilket kunstværk, som overraskede dig mest.